Bip, skal du have en med? Ja, det skal vi. Hvad fanden, Erik? Jeg troede ikke, du skulle bruge søkort. Jo. Det kan man altid bruge. Ej. Ja, det er skægt. Der har jeg sgu også været. Der blev sgu ikke noget kort op. Sig mig, Ej, tusind tak for det. Du har hende. Må jeg få en hat? Ja. Mor, nu er der ikke mere til. Ej, hvad vil du? Nå, det kan være, at jeg bare skal beholde det. Det kan du tro. Og især oppe i det område. Nej, det er lige en til Der skal vi jo meget op. i år. Så er Jeg det har næsten fået bud på. Jeg kan ikke opholde hende af. Ja. Ej, nå. Det er ligesom rejsegilde. Ja, det er først til morgen. Ej, en trækæp, hva'? Nej! Hold da kæft. Tusind tak, folkens. Jeg er glad til, at det er mahoni også. Okay, tak, Rikard. Ja, velkommen nu. Det var rigtig hyggeligt og dejligt. Ej, Else. Mahoni farve eller rigtig mahoni? Det er mahoni, det her. Det er jo så tik. Nej, det er det nemlig ikke. Det er en mahonikant. Ej, hvor er det flot. Ja. Det er far. Vi skal have over i... Nej, kartoffelstrækken. Kan du ikke? Prøv at se de farver, sammen ligger. Ja. Ej, hvor er det flot. YF. Hvad står det for? Jagtflag. Nå. Vi skal have et op i den anden. Ja, den skal sidde på røven. Jeg ved det. Ej, tusind tak. Tove, kan du ikke lige det tage flot. en plads? Det kan man mærke. Hvad er der i, Else? Ja, jeg er ved at pakke ud. Er det rigtigt? Kan du ikke få at række mig kartoffelsalaten op? Ja, nu skal jeg se at lave mad. Hvorfor får du altid noget med opskrifter og mad og krydderier? Ja, hvordan kan det være? Det er jo fordi, du får mad efter opskrifterne. Nå, Jeg har fået bløde pisser derovre. Kære det kan også betyde noget andet jo. navngivning af jeres båd. Vi glæder os til at hilse på jer og møde jer på vandet. Kærlig hilsen, Signe og Sten. Så ja, det er rigtig godt, så det ikke fylder noget. Tusind tak. Altså, jeg skal jo op og hente fiskestang i bilen, så jeg har noget at konkurrere med. Så. Lad os nu lige de kolde. Det er ikke nogen fiskekutter. Ja, på et tidspunkt, så skal jeg nok blive sulten, så skal det også nok. Jeg har sgu da størrelsen til det. Så en mere her. Da vi var ude at sejle med den, der tissede man ikke. Altså. Men vi skulle bare navngive det der lokum dernede jo. Ej. Else? Ja. Der er mere at læse op. Det gør du bare. Nej, det er dig, der læser op. Her, der gik der i beden her i sommerferien. Jeg blev jo grunder hernede ved opsøgeren. Så lykkes det efter mange års arbejde at få båden i vandet. Og nu skal den have et navn. Må det bliver Vindrosen Upstate Down. Ja, Ups and Down. Ja, Eller Downstate. måske noget helt tredje. Håber for jer, at I får mange gode timer på vandet med båden fremover. Torgild og Tove. Og så er der whisky. Herligt. Vi skal have dem med ud af sejlet, så får de en stor whisky. Nej, jeg tror, vi drikker det nu. Tusind tak. Vores kort, den ligger derhjemme. Det går vores også. Det har gjort ondt, Torgild, at skulle finde den der ud inden bagved for skabet, var. Nej, han drikker ikke sådan noget selv. Den, Det var sjovere, når man den, er, Så er der noget sjovt ved at... den er taget ud, da Torgild ikke så det. Ja, det var jeg. Jeg skulle tro lige, jeg har gave, så jeg. Og hør det. Katrine? Jeg tror, jeg siger, der er nogle webs, der suser rundt ved alle sodavandene. Ja, der er mere det. Det er jo kommet sådan en stor turistfærge der med fyldt med. Der er lidt her. Så gammel vi er for gamle til sådan noget. Nå,
tror jeg. Man står der ikke og siger, det er altså nogle små gaver, jeg har fået her. Jeg tænkte over det. Nej, Der er nogle hårde pakker, ikke? Den er altså pakket i en Pokémon, så... Nå, så kan vi ikke så meget. Nej. Det er faktisk også pakket ind det der. Jeg tror, det er Sten og Inge, som ellers har hjulpet os så meget, så vi skulle i hvert fald ikke. Det kan være, det heller ikke er alverden. Ja, det er jo heller ingenting, altså. Og hjælpe dem. Og den der sorte gave, Det er det en stor gave i det. den der tunge gave. Den her. Så bare giv den til Frank. Farfar. Kom, der sol, gå væk, hva'? Nej, yes! Det er Lise Brins sødsat. De der hekser. Det er til hvad fanden er den hedder? Nødrationerne. Ja. Vi har lige en kasse. Vi har en kasse nødrationer dernede. Nej! Nå, men sød. Ja, Det er en optimist. en optimist. Nej, det er en optimist. Kan den svømme? Båden, den... Hvad er det, mor? Sådan noget 70. Men en optimist. Det skal vi passe på. Det var Steffen, der syntes, det skulle være den der. Og vi ikke kunne finde det, vi ellers havde, havde planer om. Ikke? Fordi der er vinger til den, Else. Ja, det har jeg set. Jeg sagde lige til Anne-Katrine. Kan du ikke hælde lidt rødvin op til mig? Det lyder godt. Hvornår du sidst kørte på motorcykel? Nej, 62. Ja, jeg skulle lige sige, da du fik den med forsvaret, kørekortet. Nej, det var før. Jeg fik ikke, jeg havde kørekort til motorcykel, da jeg kom ind. Men så fik jeg alle de andre kort derinde jo, ikke? Jeg havde også til bil, da jeg kom ind ved forsvaret. Ja, det passer. Jeg blev også tilbudt motorcykelkort nogle gange, men det var en motorcykelordnans, vi havde, der var det kaserne. Ja. Altså, det var meget skægt at se en kadæk i stedet for på motorcykel. Det er i oktober måned. Ja. Jo. Det er jo ikke, fordi det er en monsterstor skib i forhold til, hvad der ligger der. Nej, men altså, fordi motorkraften er lille i forhold til vægten, så er det altså lidt mere besværligt. Jamen, naboskibet derovre, det er jo ikke ret stort, vel? Og de har en stor afstand. Ja, de har en stor afstand. Ja. Ja, til den ene side og til den anden side, der ligger en Hvad er det for? Det er jo ikke dyrlæge, er det det? Veterinærsyg, okay, ja. Farfar. Ja. Ja. Ja, det kan jeg da godt forstå. Hvor bor hun så henne? Der siger lige, der er lejlighed dernede, så. Ja, Jesper, de har et lille hus. Okay. Jeg siger bare, det er ikke nødvendigt. Så er der en lille overraskelse her. Det er Ejner i Ejner, der driller os. Og det er, hvad er det? En... Okay. Nej, hvor flot for Vindrose. Der står vindrose. Hey, den skulle vi have kigget på noget før, jo. Ja, Ej, hold da op. det er sådan, at jeg skal skrues op på toiletdøren, ikke også? Ja, det er der, hvor såret det er. Ja, lige nok. Nej. Vi så forresten det. Ja, det er. Det var faktisk, at vi ville købe sådan en toilet. Nej, Holder. Ja. Steffen og jeg i plastik med sådan en næse. Okay. Hold den højere op, mor. Kig op. Kig op. Du har fået læs på, Rikard. Du er på. Katrine. Tusind tak, I der. Altså. Med alt det sprit, vi skal til det der med kun kan spiritussejlads, hva'? Hvad så? Altså, Står det på, er det en urinflaske, eller hvad er det? Det er sådan og sager til at overleve med, som står dernede. Ja. Og det er da sådan, at Captain Morgan, sådan gold, det er en spice, tror jeg det. Og den her, Det er faktisk rigtig gode, den her. Ja, hold da fast. Ja, det er rigtig godt. En sådan skal Hvem der siger det fra mig? altid så findes. er der også lidt fra Birte og Arno, når de kommer på besøg, så jeg har mere end en flaske ombord. Ja, vi vil bare være sikre på, at I... Ja, vi er ikke rent tør. Ja. Så, Sidst de var nede, der var kun en flaske rødvin. Det er ikke godt mere. Nej, det er også en moderation. Ja. Hvad? Else, det er jo et bredt udsnit af, hvad du kan få nede i Monet. Hvad I drak dernede? Hold da fast. Det kan de heller ikke huske. Det er rent lokale. Jo, det kan vi godt. Det er det. Det er nemlig det. Det er godt vel på i dag, ikke? Ja,
Jeg synes det havde været en rigtig dag. Tusind tak, Birger. Så må vi jo ikke drikke den, når vi skal tænke på Monet. Nej. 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 Vi skal i hvert fald vente til vi kommer. Det gør vi gerne. Nej, altså naboen har ikke smagt jeres svin. Nå, det er sgu for dårligt. Ja, det er for dårligt. Han har jo opgivet, vi har et væddemål, der siger, at han skal løbe efter mig, og han spurgte Jeg vil fandme ikke blive særlig stærk. Og jeg tror, det bliver Torkel, der skal give. Så det er, jeg skal tage flasken med. Vi skal måske tage en start her, Torkel. Jeg prøver at se, hvem der kommer ud til Molehovedet tilbage først. Ja. Der er en bænk derude, som vi skal ramme rundt om. 2 gange. Ja. 2 gange. Ja. Så skal du med, Pernille, som dommer. Ja, det kan jeg også sagtens. Må jeg tage hesten? Ja. Jeg tvivler bare på en kæde. Jeg tager Jeg tvivler bare på en kæde spring over. Ja.